Kan du ramme vandbadet der? Ja, det kan jeg godt. Det var fordi fuld af det. Jeg ved ikke, du har også set en gang skyde over en ud trailer. Ja. Hvis du kigger hen på den sorte plastikpose derovre, så sker der noget. Jeg zoomer lige ind. Hold da op. Det var godt mod, jeg kørte. Så er den kommet. Så er det skud. Kun op til en gang. Og så skal vi se den anden. Det er Bella. Den ligner godt nok basse meget. Rigtig meget. Så er det der hvide. Den har faktisk sådan en hel kasket på. Så det er lidt åndssvagt ud. Der kan man også se den kasket der. Fordi man ikke triller den rigtigt. Så bliver den sådan noget. Er det ikke sjovt? Men gamle folk, De er de flot. kan godt gå op. Rigtig godt lige sind på Ja, det kan jeg også, men jeg vil helst være fri. Jamen, Basse, han var jo guldværd. Jamen, og Jean, han er så godmodig, han går bare med, så det var den lille satan der, sådan der. Skal du forbi? Ej, basse har jo rigtig dejligt. Rolig, slap af. Hvis for eksempel til en 5. Så giver der en ener. Hvad så? Om ved Du siden, har sådan et mor. sødt ansigt, synes jeg. Ja, du har sådan et sødt ansigt. Hvad skal jeg så gøre? Ikke noget? Så giver han mig en finger sådan her, eller hvad? Jeg skal ikke være med på video. Ja, hun er født. Er hun født? Han må komme og komme ind ad døren. Hvad? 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 Det er jo jorden her. Ja. Jeg synes jeg slet ikke huske. Hun var ellers frisk. Ja, ham kan det. Felix. Han Felix har den samme jordmor, Annemette. Og sygeplejerske, han er Krankbag. Kronborg. Han er Kronborg. Hun er assistent også. Han er Kronborg. Ja. Og jordmor, Mette Marie. Ja. Mette Marie, hun var ved Victor. Ja, hun er der endnu. Og hende var jeg så glad for. Hun er godt nok frisk. Ja, hun er frisk. Og hun så elev op og der hun så lys. Lucia, der, så render hun så lys der i mand. Men ja, hun er frisk. Nej. Det er hun da. Der er i hvert fald krudt i. Så vores vandtank, der ligger her, så bruger vi så de her strålerør. Den er rigtig god ude på heden, som er sådan 30 meter tynd slange her. Den er nem at komme rundt i forhold til de store rør. Ja. Det er en rigtig fin lille bil. Jeg kan godt se i forhold til de store. Ja. Når vi kommer over og kigger de andre, så kan det godt være, at du har en anden hund. Men en rigtig god bil. Ja, det er lige for, at den ikke kan være der. Man skal tænke så. Nej, men det er... Det er sådan, vi holder. Bilen den er bygget i Holland som egentlig lufthavns crash center, Okay. hvor den så har 5.000 liter vand med. Brandmand Bente her. Så sidder den her gummihætte jo på den der. Og det er jo den, der skal gå igennem der. Og den havde også forsøgt at stikke igennem, og det virker også delvist. Problemet det er bare, at gassen den begynder at fise ud omkring, fordi der er ikke den her kappe hernede.
Og da vi så står ved at tænde, så brænder det hele. Og så er ens første reaktion, det er, så smider du den. Ja. Og så lander den altså under scenen. Så vi var et par stykker, der forsøgte at ubemærket spille fodbold ind under scenen for at få den her brændende kugle ud. Men Vi var nødt til at evakuere ham. det gjorde han helt klart selv.